I dette lille mini-oplæg, der skal I høre noget om farmakodynamik. Farmakodynamik, det er læren om lægemiddels påvirkning af kroppen. Og man kan sige, at et lægemiddel kan enten virke lokalt, altså der, hvor man anbringer det. Der kan I for eksempel have øjendråber, eller I kan have cremer til behandling af eksem. Det, der er rigtig godt ved at behandle noget lokalt, det er, at bivirkningerne er færre, fordi det ikke bliver optaget i så høj grad i kroppen. Ved en systemisk virkning, så kan man forstå det som en virkning, der foregår langt væk fra lægemidlets absorptionssted, altså der, hvor man optager lægemidlet. Fordi man kan sige, at lægemidlet skal først optages i blodet, og så skal det transporteres ud til de steder, hvor det skal påvirke. Det, som man kan sige ved det her, det kan være, at der er bivirkninger, og her er det altid en balance mellem den ønskede virkning og de her bivirkninger. Det er også vigtigt, at der er en vis mængde stof i kroppen, i blodet, for at der overhovedet kan opstå en virkning. Lægemidler kan virke på forskellige måder i kroppen. Langt de fleste lægemidler virker ved at påvirke en receptor, og de kan fungere enten som en agonist eller en antagonist. En agonist, det er noget, der stimulerer en receptor, og her kan vi igen dele det op i fysiologiske agonister og farmakologiske agonister. En fysiologisk agonist, det er et stof, der allerede findes i kroppen. Det kan for eksempel være insulin, som I har hørt om i forbindelse med diabetes. Det kan også være histaminen, som bliver produceret, når vi for eksempel reagerer allergisk. En farmakologisk agonist, det er noget, der går ind og efterligner den her fysiologiske agonistvirkning i kroppen. Så det er altså noget, der går ind og påvirker en receptor, stimulerer den her receptor til at åbne op for et stof. Af eksempler kunne for eksempel være morfin, som virker lidt på samme, den stimulerer en receptor, som normalt bliver stimuleret af endorfin. Et lægemiddel kan også virke som en antagonist, og her er der tale om et lægemiddel, der går ind og blokerer for en receptor. Af eksempler kunne for eksempel være antihistamin, som de fleste nok har taget, eller det kunne være beta-blokkere, som går ind og stimulerer vores beta, eller blokerer vores beta-celler. Der kan også være andre virkemåder. Det kan for eksempel være, at lægemidlet har en fysisk egenskab. Her kan man nævne for eksempel aktivt kul, som har en meget stor overflade, og bliver brugt ved forgiftninger, fordi den kan gå ind og absorbere meget af det her lægemiddel. Det kan også have en kemisk egenskab, som for eksempel nogle af de præparater, man kan tage for det syreneutraliserende, eller så kan det have en osmotisk egenskab, hvor det trækker væske til sig via osmose. Når man også snakker om bivirkninger, så er det også, eller når man snakker om farmakodynamikken, så er det også rigtig vigtigt, at man snakker om bivirkninger. Og der findes forskellige kategorier af bivirkninger. I forhold til bivirkninger er der jo altid en opvejning, om effekten af præparatet overstiger bivirkningerne, eller om bivirkninger rent faktisk er værre end den effekt, man gerne vil have det. Det er jo rigtig vigtigt, at man kigger på dosis og hyppighed, når man tager præparaterne, hvis man får bivirkninger. Og det er jo sådan noget, der skal foregå i samarbejde med en læge. Man kan sige, at en af de bivirkninger, der kan være, det er det, der hedder en forstærket terapeutisk virkning. Det kan være, at man har den virkning, man egentlig gerne vil have, men for eksempel, at man får det i en forstærket grad. Et eksempel på det kunne være, at man får diarré af nogle laxantia-behandlinger. En sidevirkning, det er en virkning, som en uønsket bivirkning, som ligesom kommer, fordi lægemidlet rammer andre organsystemer på samme tidspunkt. En eksempel på det kunne være nogle typer astmaspray, som også giver hjertebanken oveni. Lokal irriterende virkning er noget af det, som er rigtig hyppigt, og der vil I høre rigtig meget om de her gastrointestionelle bivirkninger, som det hedder. Det er for eksempel kvalme, opkastning, trykken i maven, diarré, og det er jo de fleste præparater, der giver det.
Så kan vi have allergi og allergiske reaktioner. Det kan ses enten som noget nældefeber, altså noget rødme og udslæt på huden. Og det kan faktisk også ende med det i sjældnere tilfælde, og især hvis det handler omkring injektionsvæsker, et anafylaktisk chok, hvor at patienten vil få et pludseligt blodtryksfald og en hurtig puls, blive bleg, koldsvedende, eventuelt også bevidstløs. Så er der nogle præparater, som virker organtoksisk, altså de går ind og ødelægger knogler eller ødelægger organerne. Det kan for eksempel være leverskader, det kan være nyreskader, det kan også være vores knoglemarv, og det er jo selvfølgelig rigtig uheldigt. Så er der nogle præparater, det er kun få, som virker kræftfremkaldende. Der er også en del præparater, som virker fosterbeskadigende. For eksempel kan det være Marvan, som er blodfortyndende. Og så en af de store bivirkninger ved rigtig mange præparater, det er jo enten fysisk eller psykisk afhængighed. Altså den fysiske, hvor man kan opleve abstinenssymptomer, hvis man ikke får sit præparat, som for eksempel kvalme, opkastning, angst. Psykisk afhængighed, hvor man føler trangen til at tage det her præparat. I nogle tilfælde, så kan nogle præparater også gå ind og få en ændret virkning. Det kan for eksempel være, at benzodiazepiner, hvis der er nogen af jer, der har hørt om det, som er præparater, der virker beroligende, kan lige pludselig gå ind og virke, så patienten bliver ophidset eller forvirret. Det er jo også rigtig vigtigt at snakke omkring kontraindikationer. Det kan være, at der for eksempel er en sygdom, der gør, at man ikke skal tage det her præparat. Ofte kan det for eksempel være nedsat nyre- og leverfunktion, som gør, at man ikke kan udskille præparatet godt nok, og derfor kan der opstå en forgiftning. I forhold til interaktioner, så kan man sige, at det er et lægemidels farmakodynamik og farmakokinetik, som kan blive påvirket af for eksempel andre lægemidler, mad eller alkohol. Andre lægemidler er ofte en hyppig interaktion, og det kan være, at nogle præparater går ind og forstærker hinandens virkning. Det kan også være nogle præparater, der går ind og formindsker hinandens virkning. De kan gå ind og gribe ind i hinandens nedbrydning, for eksempel. Det, som man kan sige, det er, at jo flere præparater man får, jo større chance er der for at få en interaktion. Og derfor snakker man også om begrebet polyfarmaci, hvor hvis man får over 3 præparater, så er der stor risiko for interaktioner. Derudover så kan lægemidler interagere med for eksempel alkohol. Der kan være nogle typer præparater, som går ind og giver en sløvende virkning, hvis det tages sammen med alkohol. Der er også nogle typer præparater, som slet ikke kan indtages sammen med alkohol, hvor patienten bliver påvirket for kvalme og opkastning. Det gælder nogle typer antibiotika, og så selvfølgelig også antabus, som jo selvfølgelig er noget, man giver for den virkning. Ellers så kan lægemidler interagere med mad. Generelt så kan man sige, at når lægemidler indtages med mad, så vil deres optagelse blive forsinket, fordi at kroppen også skal optage andre ting. Men ellers så kan man sige, at der er nogle lægemidler, som bør tages med mad. Det kan for eksempel være Ipren. De har non-steroide antiinflammatoriske præparater. Det kan også være jern. Og så er der præparater, som absolut ikke bør tages med mad, som for eksempel syreneutraliserende. Eller det kan være nogle typer antibiotika, som ikke kan tages sammen med mælkeprodukter. Og det er jo selvfølgelig rigtig vigtigt, at I som assistenter er opmærksom på dels bivirkninger, dels kontraindikationer og dels også interaktioner, når I går ind og prøver at dosere og administrere typer af medicin.